Jamen, det, I havde fået sådan nogle villaer lidt op længere, ja. Ikke? Ja, vi hilste. Jeg sad fandme og går rundt ved pool. Ja, for har du været op og kigge? Ja, ja, jeg var deroppe i dag. Ja, jeg så bare de der billeder, I havde lagt inde på den der. Ja, det ser meget bedre ud, når du kommer op og kigger. Er det ikke rigtigt? Ja, det er ikke tydeligt. Oh, det er sådan rigtigt. Er det typisk, jo. Der er god udsigt, dog. Så vi har købt. Den er ikke fed. Og hold da op. Den er da slet ikke så tosset. Hvorfor du købt den? Fordi den er fed. Nå, fordi den er... Ja, det er klart. Ej, for søren, mand. Jeg fik et klip i kørekortet i går, fordi jeg kørte og stylede. Jamen, det er, altså, det er hellere et klip i kørekortet, end du slår dig selv ihjel på den. Det er sgu da mega cool, man. Er der nogen af jer, der vil med op og se de der VIP-boliger der? Ja, ja, selvfølgelig. Kan jeg køre med dig? Ja, det må du med glæde. Velkommen til boligforeningen, skulle jeg lige til at sige. Jo tak, jo tak. Er det nogle nydelige boliger, I har der? Ja, det er det i hvert fald. Og jeg kunne forstå, at der var meget sådan... Meget sådan socialt samvær mellem lejerne og sådan noget. Ja, ja, vi har det skide godt. Og jeg kan da også se, at du har sådan en skjorte på. Du er måske sådan noget, hvad er du måske en del af det her? Ja, jeg har sådan en bolighøj der. Hej, Maxiboy. Hvor du hen? Jamen, jeg kører lige med en af lejerne der. Vi skal lige op og se det nye. Hvor er du hen? Lige nu, der kører vi ud, det der, ud for det der leasing. Send mig en GPS, når I ender derovre. Og det ligner da, vi er der snart. Ja, ja, det er det første hus, der ligger lige herinde. Det er lige den der, ind til højre. Nå, det er måske til den anden side, eller hvad? Ja, lige bagud der. Nå. Bare ind ad porten. For bilen ridser det? Ja, jo, bitch boy. Der er endnu en nede på kontoret, der skal snakke med dig. Når du er færdig. Ja, men jeg sender lige en GPS. Ja, jeg kommer derop nu. Hey, hvis du går bagved, så er der pool og alt muligt. Det er sgu, det er fedt. Nå, hold da. Ja, det er jo slet ikke så tosset. Hold nu op. Så kan jeg vide, hvad han har givet for det her? Ja, det så er det slet ikke til at tænke på. Altså, det må jo næsten være sådan noget syvcifret beløb. Jeg tror, Felix han sagde, at det var kun et eller andet med 200 eller sådan noget for at lege det. Altså om ugen der, eller hvad? Ja, og så er det selvfølgelig sådan, jo længere du leger, jo bedre tilbud kan du få. Ja, ja. Så de sidder det sgu stadig, dem der. Nå, for så. Men de var også en del af prisen, kan man sige. Ja, for ikke engang. Max, skal du huske, er det VIP 1 eller 2, den her? Det ved jeg sgu ikke. Der er damer heromme, mand. Ja, masser. Ja, prøv at se, jamen, der er damer om på den her pool, du. Men er det det? Ja, jeg har fået at vide af Erik, at de følger med i køb. Det er simpelthen løgn. Nej, nej, de kommer indenfor ned i kælderen om aftenen, siger han. Det er sagt med løgn. Prøv at se, de sidder derovre. Jeg laver lige hurtigt med Max. Giv mig lige 10 sekunder, så kører jeg lidt op. Vi er lige ude, vi er bolig 1 og vise frem, så jeg er sgu ikke det til at gå. Jeg er stadig går. Hold da op, han er fart på. Ja, det er typisk ham. Var det ham der? Den ja, lidt han er sgu aggressiv. Energiske. Ja, det er også i sprogbruget. Jamen, jeg svarer ham bare igen. Det plejer jeg virkelig, det herinde. Her der er ikke nogen lover, der ridser. Nu skriver han til mig Felix. Han var nok sur. Nå, du har måske travlt med noget business. Ja, det er sgu bare en GPS, han sådan. Nå. Men jeg ved ikke, vil du køre mig derhen, eller hvad? Jamen, naturligvis. Så det ligger jo lidt længere væk fra midtbyen, men det tror jeg da i hvert fald, man kan leve med. Jamen, så slipper man jo for alt det der trafikstøj. Ja, vi er på vej, mand. Kommer nu. Den er god nok, så er han sur. Ja, fordi man ikke lige er der på et splitsekund. Det er vores nye kontorbygning herinde til venstre. Nå, ja, jeg så godt, der var et eller andet hængt op på opslagstavlen dernede. Men vi er lige i gang med at se, om jeg kan få mig op. Hvad fanden er han laver? Hvorfor fanden er det, du kan ind i folks biler? Ja, det ved jeg så ikke. Den var langt fra. Altså, er du blind? Der står en, der sælger lige derovre. Jeg står og kigger på ham. Han har lige slået en dame ned. Altså, jeg står og kigger på ham. Ja, jamen, I har ødelagt min bil. Det kommer jeg til at skulle erstatte, mand. Jeg har sgu da ikke råd til at rette sådan nogle bule ud. Det koster da en formue. Det var det ikke engang bare en bule, det er også en bugt. Jeg går indenfor. Jamen, lige præcis der. Er han her, eller hvad? Jamen, han er ikke engang kommet, den fucking flatnikke. Så han gået og... Hvorfor skulle jeg så skynde mig? Ja, fordi han har gået og hundset på mig. Og der er jeg altså lidt skuffet over politiets indsats. Jamen, indtil videre, så har jeg ikke set noget fornuftigt fra dem. Nej. I hvert fald ikke de to der, eller? Nej, var det ikke også dem fra sidst? Jo, det var. Og han sagde til mig, ja, du ringer bare næste gang, der er nogen, der står selv på gaden, så gør jeg det, så kører han direkte over til mig, i stedet for leder efter personen. Altså, amen. Erik og Basker
Og ja, det er jo første gang, og Max for det til skyld, det er jo første gang, I ser den færdigt. Så her kan I se, hvad jeg har brugt mine 3 timer af mit liv på i dag. Indret, det er pis. Hold det kasker, tror jeg, set det. Så har vi møderum 1. Erik, det kan så omdannes til kontor, eller hvad fuck man nu vil. Altså, det er i hvert fald bare, altså, det er multifunktionelt. Der er i hvert fald møderum indtil videre. Så har vi vores lille køkken, og så venteområdet ind til mit kontor herinde. Og så herinde, Max, der skal du faktisk lige have fundet dig et bord at sidde ved. Fordi så får vi lige, og hvad du lige vil have smidt på bordet. Så. Men de der væg, yes. Jeg ved ikke lige, hvad du har haft gang i. Så tager jeg den her plads. Hvad fanden? Hvor er mit kontor? Det er væk. Det er den der vej. Nå, det Nå, jeg skal bare gemmes væk. Det er sgu da VIP, det her, mand. Max! Jeg tror, han råber på dig. Max! Stil dig lige klar ved receptionen. Der kommer nogen, der gerne vil kigge på en bolig. Jeg er sgu da ikke sådan en receptionist. Nej, det er du nu. Tillykke med det. Basker, han gider, ikke? Det her, det kan Esther stå og gøre. Er det hendes Facebook, du har åbent der? Nej, det er det sgu ikke. Men det er over, hvad jeg satte mig, ikke der? Hey, god dag. Der er nogen der. Wow. Hvad er det? Hvad kan jeg hjælpe med? Hedder du Amager til efternavn? Det gør jeg. Jeg snakker med sådan en... Jeg ved ikke, hvad han hedder. En bolighaj hedder han. En bolighaj. Sådan en, der har en krads stemme, og så ryger hans møg hele tiden. Han lyder sådan, Lige præcis. Ja, er det bare, hvor man kan lege en bolig, eller hvad? Ja, du kan lege en bolig op i, du ved, op i det dyre område, og så kan du lege lejlighed. Hvad nu, hvis jeg gerne vil lege sådan en lejlighed i et par uger, eller andet? Jamen, det kan du sagtens. Er det noget, man kan se? Sådan en lejlighed, det er det i hvert fald, ja. Jeg tror gerne, jeg vil prøve hjem, fordi det er lidt for fint til mig, det man føler, ja. Har nu kæft. Det er rigtigt. Han blev sur for mig, fordi jeg kan lige se, hvilken lejlighed, der er ledig. Felix, for helvede. Ja, hvad så? Jeg har ikke nogen lejligheder, har vi? Jo. Prøv lige at komme af. Nej. Jeg har jo kun det der VIP-boliger. Ja, vi har de 2 boliger, ja. Det er nok lige det eneste, vi har i porteføljen. 7 kunne eventuelt være en ting. Den er ved at være løbet ud. Så 7. Jamen, skal vi tage ned og kigge på den? Det gør det godt. Det. Og så kan vi jo altid lige komme tilbage her, Max, og så kan vi lige kigge på papirerne og så videre. Vi skal lige gennemgå det juridiske med lejlighed 7, men det burde være en mulighed. Ingen problem der. Yes. Så. Yes, det er jamen, det er jo et fint område, altså dejligt tæt på vandet og så videre. Ja, det er ret tæt på vandet, kan jeg se. Det er nogle dejlige naboer, og der er pool dernede, og jeg ved ikke hvad. Hvad hedder naboen? Altså, der, først og fremmest, så er der mig. Er der nogen unge tøse i nærheden? Ja, der bor sådan en pæn dame. Hvad hedder hun? Hun hedder Esther. Oh. Det er så Felix' datter, så... Nå, var det ham der den sure? Eller ikke ham der den sure? Ham der knavene deroppe? Det er ham, ja. Var det ham den kedelige? Er det hans søster? Nej, det er hans datter, ja. Og det er 150.000 om ugen her? Ja, som udgangspunkt, altså hvis det er, at man leger så længere ind, så... Kan du godt gå ned? Hvad fanden de har pyntet op til jul, han? Det holder du sgu da ikke, Diego. Jeg holder sgu da jul. Hvad mener du? Sammen med hvem? Mig selv. Så får man jo selvfølgelig plads til noget inventar og plads til noget garderobe. Havde I ikke en VIP-bolig, hva'? Jo, det har vi, men det er oppe i bakkerne. Det er jo selvfølgelig sådan, lidt dyrere. Hvad koster den, hvis du ved det? Skal vi lege noget sammen? Kan man det? Kan man lege en VIP-bygning sammen? Ja, nok ikke en bygning, men måske en... Bolig? Det tænker jeg godt, I kan, men altså lad os da tage ind på kontoret og finde ud af det. Hvad kan du bedst lige at køre i? To eller Novak eller Vøbler her? Der. Han har et navn for helvede. Jamen jeg ved jo ikke, hvad han hedder. Hvad hedder Max? Max, du bestemmer Vøbler eller Novak? Novak. Ja, fandme. Den er fed. Jeg fandt mig også dyrt. Man kan bare ikke give fingeren til folk, kan I? Hvorfor skulle du også gøre det? Det gør jeg tit. Og jeg tænker, hvis du har en kælling med her, så kan du godt give hende fingre. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Vi skulle lige høre med priserne der. Vær helt sikre på VIP-priserne. Jamen, vi snakker lige færdigt om den. Kan du give mig 2 minutter, så kommer jeg lige. Selvfølgelig. 6 hours later. Jeg tænker, altså minimum 250. 250. Altså, som mig og Erik, vi snakker 53, og så kan forhandles ned til 250 max. Fordi de er jo kæmpe, altså de er jo mega store. Altså. Det er jo dem. Jeg tænker, de vil også gerne lige se, hvordan det ser ud indeni, hvis det er. Selvfølgelig. Ja,
men, men det kan de jo altid booke. Jeg synes, det du skal gøre, det er at sætte den op. Vil de gerne ud og kigge på den, så gør I det nu. Så tager I Erik med, fordi Magnus han kommer der først lige om lidt. Så kan I komme tilbage, forhandle pris, luk den. Okay. Det var det der, vi kom fra. Med... Ja, Dex, vil du have en VIP, eller vil du have noget andet? Vi skal have en sammen, jo. Skal vi have samleje, eller hvad? Skal vi have en sammen, eller hvad? Ja, det gør vi bare. Hvad? Ja, ja. Hvad? Ja. Ja, for fanden. Ja. Er det noget, I har lyst til at se på inden? Nej, køber det bare. Det er 350 om... Ja, fanden med jer. Men jeg ringer lige til hver om to. Hvor længe er det, I vil lege? Det tager bare 3 uger til at starte med. 3 uger? Den hedder en måned, altså. Ja, så en måned, så tager vi bare en måned. Ja, så skal du bare score på den. Det er, hvor der står underskrift og lege. Du fik også taget et billede af deres ID, ikke? Jo, det har. Godt, den ligger du også bare der i. Jamen, hvis der er styr på det, og de har fået nøgler, så tænker jeg, så har vi et møde, der var for en halv time. Det har de ikke. Nej, men så synes jeg, I skal gøre for ordentligt. Der er først en betaling. Kontrakten er udfyldt, så skal vi lige op og give dem nøgler. Er det mobile pay, eller er det sådan en? Ja, bare mobile pay, mig. Hvor meget skal du have? 500? 400. Kan jeg tage med, eller er det noget, du kan? Ja, bare tage med, ja. Okay. Dex, kom. Velkommen til. Tak. Jamen, tak for. Tak. Har du sat den tager sådan op handlet nu? Eller kan vi gøre det? Ja, det kan I gøre. Det kan I selv. Ellers kan I, vi kan også indrette for det, men det koster. Nej, det gider vi ikke. Nej, det er fint. Nej, men det er fint nok. Altså. Ja. Jamen, jeg låser her igen, så der ikke er folk, der bare går ind. Ja, det er jo. Yes. Velkommen til. Det er sgu da fedt nok, det her. Det gik da hurtigt, hva'? Altså, de var heller ikke sådan nogen, der skulle tænke særlig længe. Nej. Jeg synes, det er en god pris, altså, når du tænker på udsigten og alt det der. Ja, der er prisen fornuft. Hold da kæft, jeg må skulle sige, at der var ingen betænkningstid med dem. Det er jeg overrasket over. Ja, det gik godt nok hurtigt. Du har ikke David for min bil. Men du gjorde det sgu godt.